Goddag og velkommen til endnu en udgave af Chili Claus. Chili Jonas. Chili Jonas og Chili Julle. Vi er begge to meget forkølede, så nu vil vi prøve en god chili, som jeg har groet med Stines hjælp ude i drivhuset. Det er en Zimbabwe bird, også kaldet onkel Mugabe. Og vi skyller den lige først, så, Ja. så vi har set. Grøntsagen skal være ren. Den skulle være ganske stærk. Ja. Nogen siger 300.000 Scoville, men Stines far siger 700.000. Spændende. Vindstyrke 6-7-8 stykker. Ja, det er spændende. De er jo ikke ret store, så jeg synes, vi skal tage Vi tager bare det det hele. hele. Ja. Hvad det kan hjælpe lidt for kødelsen så. Jeg tror, de er åbne med så. Ja. Hvad finder du her? Du må vælge først. Så er det først. Og så skal vi tykke rigtig godt på den. Ja, det skal jeg nok. Godt. Men det er noget med, hvis det var lidt mørk i farven, så havde den været længst på planten, ikke? Jo. Jamen, så tror jeg tager den her. Ja. Jamen, skål. Jeg kan allerede smage den er stærk. Ej, det breder sig over hele lungen. Ja, det gør det. Ret hurtigt den der. Ja, nu er det næsten ved at være lam. Sådan. Op i ganen også. Ja. Nu kan jeg mærke, det var Jeg den har ikke bag i rigtig lyst munden. til at synge det, men jeg skal. Nej. Ja, nu er det i hvert fald sådan helt over i svælget. Ja. Nu bliver du for det der hele. Ja. Ej, det er godt nok. Kan I mærke den i ørerne? Nej, jeg kan heller ikke helt mærke den i ørerne. Nu er det sådan forreste til hungen, så heromme. Ja. Der er noget over munden, der ikke rigtig sådan lige helt kan. Nu går den ned i maven. Ej, det var nok min tunge, der var værst ramt lige nu. Ja. Jeg har ikke mærket det der. Jo, nu kommer der lidt sådan Den her. er god stærk, men altså, den kunne godt måske lige få en uge mere måske. Ja, det bliver spændende at se, hvordan det smager. Ej, jeg er stadig med sådan lidt tænderne, jeg er ikke så glad for at skulle ud. Ja, det kan jeg godt forstå. Den kommer lidt mere nu ned. Ja. Det udvikler sig bare. Ja. Ej, nu kan jeg sådan mærke det der ved mandlerne hernede. Ej. Men den er god. Ej, det er flot dyrket. Er ikke godt? Jo, det vil jeg sige. Havde det nu været en så stor en der, Ja. så havde det været et problem. Ja. Jamen, skål. Jamen, skål. Tak, fordi du på. Det var et dejligt øko-chili. Ja, det var det. Det er allerede. Mundvælden vist dig. Det er stadig godt. Ja. Tungen. Og bag til. Jeg synes, det måske var lidt stærkere i forgårs, eller hvad det var.